Du kender dem helt sikkert. Halsedissen, eller halsrøret, som de også kaldes, er ud over alt. Og du ved nok allerede en masse om den. Men jeg vil lige lynhurtigt fortælle nogle ting, som er super smart ved den. Og måske også lige komme med et enkelt hint, som du ikke lige helt vidste. Så kig lige med. Velkommen til Sylvia.dk. Jeg hedder Morten. Halsedissen her, det er halsrør, som er stof hele vejen rundt og hul i begge ender. Så det er super smart. Det kan bruges til stort set alt på hele kroppen, men det er nu mest hovedet, de er brugt ved. Det er rigtig mange bruger dem til, og det de aller oftest bliver brugt som, det er en slags halseklæde, her ned omkring. Sådan der. Ned omkring halsen. Rigtig god til at isolere og holde varmen, og hvis du lige skal have lidt ekstra op foran, så kan du også lige tage den op foran næsen. Rigtig, rigtig smart. Rigtig dejligt. Så er der også mulighed for at lave et pandebånd ud af det. Skal du ikke bruge den, så kan du lige køre den på armen. Den kan også lige køre lidt længere op. Så er der også mulighed for at lave en hue, og der vender jeg lige vrangen ud på den, for at logoet vender ud af. Det skal jo være rigtigt. Man tager den lige ud her, så twister man den lige en halv omgang, og så kan man simpelthen lige trække den ud over her, og så har du en hue, som du kan tage ned over ørerne, og så passer den faktisk også under hjelmen, og så dermed også en hjelmhue. Det er næsten kun fantasien, der sætter grænser for, hvor mange forskellige ting, du kan bruge den her til. Det her det er sådan ligesom de mest brugte, og det du så ellers også kan, det er at kombinere dem, og det kan jeg rigtig godt lide at køre med to halsedisser. Fordi så kan jeg nemlig lave den her med at have varme op omkring ørerne. Jeg hader at fryse mine ører. Og så også lige sikre, at halsen den er varmet. Og oven i købet, så kan man faktisk også lige køre den her op. Og så har du simpelthen balaklava. Så det er altså halsedissen i sit fulde flor. Og den kan meget mere end det her. Det er sådan set bare et spørgsmål om at prøve alt muligt. Men har du spørgsmål til halsedissen eller noget som helst andet, så må du meget cykelrelateret. Så må du meget gerne skrive til os, ringe til os, eller skrive en kommentar lige herunder. Og som altid, så må du meget gerne like og dele vores video. Adieu.